Welcome everybody to a video which is slightly different from what I've done so far. This is going to be no cuts, just me riding from one end of Amager to across to the other side. 10 minutes of straight riding, including all the sounds from the streets and people calling on the radio. Enjoy the feel of the streets. Det er godt, altså. Jeg har kørt frem og tilbage, mand. Den går kun op til 1800. Nej, ved du hvad, jeg kigger på min pakke. Det kan være, der står noget der. Ja, prøv lige det, fordi jeg skal nok se, hvad jeg kan her.
Akasieparken, ser du. Som om alle ved, hvor det er. Ja, det ligner, at jeg bare skal fortsætte ud af ring 2 der. Så er det lige før, jeg kan køre ring 2 hele vejen til Østerbro også, mand. Så er ringen sluttet. Nej, det er dejligt.